Orpheus. For next generation from Enter Smith Yeah, I'm gonna go for it.
Ben Franco. Wunderbar. Thank you.
Og så trækker for den her gang på Steffen og Demonkey. Så må vi se, hvad det fik trukket ned på. Den kommer der. 25 meter. Og komme i nærheden af.
CBR 1100 Blackbird. Så må vi se, hvad den kan. Yeah.